Hvis jeg har set den... om at pisse. Okay. hvis jeg har set den anden video, så har vi lavet rundt alt, hvad vi har fået. Men vi Jeg laver... den først. Okay, hun får lov til at vælge den ting, som jeg ikke ved, hvad er, som jeg er lidt jaloux over. Ej, jaloux. Ej, Hvorfor skulle du være jaloux? Det er dig, der købte den. Okay, men Virkelig. nej, det er ikke en polisgel. Det er, hvis man tegner, man skal putte det på, og så hvis man tegner forkert, og man har puttet det på, så kan man bare pille det af, og så kommer det væk. Det er man. Så, det var den første ting, og så har vi sådan 1 million ting væk. Vi kan bare lige stille den der. Først så har vi sådan nogle Croc Charms. Croc Charms. Okay, Silje. Så Har først, du købt Twig? der kom bare nogle tilfældige med. Så kom der Stitch, Batman, Shrek. Den vil jeg nok ikke have på, men okay. Og så den her Captain America. Og så Spider-Man. Og Iron Man. Hvorfor kommer der kun sådan nogle ting med? Og så sådan nogle... Hvad er det? En snebold? Okay, ham der. Okay, så Baby Yoda. Nu der. This is so weird. Why did you buy it? Husk lige det dansk. Det eneste, jeg kan lide, det er Stitch og den der... Skal jeg lige åbne noget, mens du åbner den der? Vi kan bare lige tage en køle en. Den her, den kan sprøjte vand ud. Kan den? Ja. Er den lavet i Kina? Det er alt sgu da, og det er sygt billigt. Hvordan får man den til at sprøjte vand ud? Jeg har ikke prøvet den før. Så hvordan skulle jeg vide alt det her? Alle de ting... Man putter vand deri. Og så når man tager det ud. Ja. Alle de ting, jeg synes, der ser spændende ud, viser sig bare til at være sådan noget bras. Nej, det er topcoat og basecoat, og det er faktisk nogle virkelig gode. Det står der på pakken. Det er fordi, du heller ikke en nail tech. Du giver mig noget gratis, ikke også? Du er stadig ikke lavet noget. Men det er fordi, du ikke sender nogle nye billeder, okay? Vi skal ikke stå og diskutere det her på video. Okay, så vi kigger på det er 3D gel. Jeg åbner den. Vi kigger på det bagefter. Ja. Jeg skal nok åbne for dig. Nej, vi behøver ikke åbne det. Okay, du må gerne åbne det. Så så putter man sådan vand i. Og så når man trykker på den her, bare holder den ind, så kan det bare sådan... Okay. Hvorfor skulle du have brug for det? Det ved jeg ikke. Den koster nærmest kun 5 kroner. Det er ikke bras. Så briller. Det tror jeg er for store. Du er faktisk pæn med dem. Ej, men jeg kan se meget bedre i dem. Altså de her klippe ting. Der, så tager man sådan noget vand ind, og så putter sådan noget neglefjerner, og så kan man lige sådan her. Og så sidder ens finger derinde og falder af. Okay. Du må ikke åbne den der. Den er på lager, så vi åbner den. Jeg har allerede sådan her, der er helt ny. Men jeg køber dem bare for at få dem. Så ligger det her, hvor jeg får alle mine neglefjerner. Okay, vi skifter til... Nej, vi åbner begge to sådan en. Hun har den blå, og jeg har den grønne. Jeg vil bruge den blå dag. Du ved at de skal vente en hel dag for at blive klar, fordi den skal jo blive til is det derinde. Nej, ikke hvis de sætter dem over nu. Man skal gøre sådan her. Og så skal man lad os lige passe og gøre det. Okay, så skal man have... ikke pause. Skal du ikke lige pause? Så hey, jeg har taget over. Hun er lige... Nå. Jo. Nå. Hun sagde... Okay, nu er det min tur. Den her behøver vi ikke åbne, fordi der er snask inde i. Det her, det behøver heller ikke åbne, for man kan godt se, hvad det er. Ja, det er bare sådan, det er bare en tynd pensel. Jeg vil kind of godt have de her glasser nu. Nej. Og så har vi sådan her Flamingo. Og nu har vi ikke mere at vise jer. Farvel. Fint, så åbner jeg også lige den her. Hej, Kaje. Det er bare lidt det, min kat.